Halløjsa alle YouTubere. Velkommen til min kanal. I dag med den her korte video, der vil jeg gerne lige vise jer, hvordan vi kan få vist vores frames og vores millisekunder på skærmen under et spil. Så hæng på. Velkommen til Midkiss World. Kanalen med CSGO og anden sjov underholdning. Velkommen tilbage til Midkiss World. Vi skal lige sikre os, at for at vi kan få det her i gang, skal vi på vores indstillingsmenu og sikre os, at vores spil er trykket på og slå udviklerkontrol til. Den skal stå i ja. Når vi har det, så har vi mulighed for at kunne klikke på vores tast, så vi kan få vores spillekonsolmenu frem. Herefter så har vi muligheden for at taste det ind, som vi skal nu her, og det jeg vil taste ind, det er dette her. Sørg for at få tastet det rigtige og husk underscore, så skrive det, og man kan skrive mere end bare ét, som jeg taster her. Og I skal lige huske at trykke enter, fordi så kommer det videre. Men nu har I fået skrevet det ind, og hvis I missede det, så skal jeg nok lige få det til at stå på skærmen, og det gør det nu. Bum. Så er I klar til at få det vist nederst på skærmen, når I sidder og spiller. Skriv lige en kommentar, hvis det er, I synes, der er noget, der mangler, eller hvis I har andre gode fif til det her med CSGO. Så ja. Velkommen til, og god fornøjelse med det, når I skal i gang med at spille. Tak for nu.